Der, prøv at se den der. Den sidder helt fast. Den der... Den sidder max fast. Hvad laver du, Humberg? Hej dudes, det er Kong Gene, og velkommen tilbage til endnu et mega fedt afsnit af Ark Survival Evolved inden for The Island Server, hvor vi sender live fra skovbunden i Redwood Forest. Og jeg må sige, jeg er super glad for at bo herinde. Det her er nok et af de fedeste steder, vi har boet indtil videre, og vi bor ikke engang oppe i træerne nu. Jeg er helt vild med den her Redwood Forest. Super ærgerligt, at vi ikke rigtig nåede at opleve den på The Center Mappet, eller at den var i Skorstørret. Men jeg er super glad for, at vi er kommet tilbage til The Island Mappet, hvor vi er i The Redwood Forest. Jeg er så glad for at være herinde. Jeg næsten ikke helt ved, om vi overhovedet kommer til at skulle flytte fra, men nok om det, det kommer vi til at tage om lang tid. Så jeg har farmet en del her til morgen her, så vi har, der kører noget metal herovre, der kører noget mere metal, og vi har noget mad på vej, fordi at vi har ikke rigtig så meget mad herovre, og vi har stadig forflyttet vores dyr, men, det når vi til, vi har noget mad på vej, der, den her har vi ikke rigtig noget sparkbar til, det er også fint nok. Og prøv at se herinde, hallo, let me in, hej Lystrosaurus. Åh, jeg har stadig fundet ud af, hvad du skal hedde. Du er så glad, det er helt åndssvagt. Der vi går. Vi har en masse metal her, og vi har... kan ikke bære det? Kan ikke bære det, søgespil? Goddammit. Okay, vi har det, vi skal bruge af metal og cementing paste til at kunne lave vores... til at kunne lave vores platform, og jeg tror også, vi har de øvrige ting, der skal bruges. Kan du... Åh, jeg håber, du kan have det helt på dig. Eller så er vi en lille smule... så er vi en lille smule på spanden. Jamen ikke, du kan det. Vi finder ud af nu. Godt. Det har slet ikke tænkt over. Den har en vægtbegrænsning, den her. Det kunne godt. Okay, lad os prøve at se. Structures. Så mangler kun cementing paste. Cementing paste 600, og det fik vi i sidste afsnit. Jeg beklager lidt, at der er gået så lang tid siden sidste afsnit. Men ved I hvad? Jeg har super travlt med at lave farming simulator, som rigtig, rigtig mange er fuldstændig pjattet med. Og det er jeg selvfølgelig super glad for. Så lige nu, hvor farming simulator stadigvæk er nyt, der tror jeg, at det meste af mit fokus kommer til at være på der. Dernæst kommer jeg til at lave flere afsnit inden for The Island serveren, som er den, vi spiller lige nu. Og så tror jeg også, eller jeg ved, der kommer noget mere inden for Scorched Earth serveren. Jeg har i hvert fald planer om at lave noget sammen med Cirk, hvor vi... Hej Cirk. Hvor vi kommer til at slås mod Manticore, det store endboss inde på Scorched Earth serveren. Om der kommer til at ske mere fremover derindfra, det ved jeg ikke nu. På level 2, homeboy. Med level 20. Jeg ved ikke, fordi vi skal tæmme dem, men jeg kigger altid lige på dyrene, når jeg ser dem. Så det er det der på planen nu. Jeg kommer også med noget Transport Fever, og muligvis også med noget Call of Duty Infinite Warfare, som jeg er uansagelig også synes er mega sjovt at spille singleplayer i. Det er lang tid siden, jeg har gjort det. Men nu spiller vi altså Ark Survival Evolved inden for The Island Server. Og vi lægger lige den her væk. Det er... Åh ja, prøv at se der. Keratin i 1. Okay, i 1. Der knækker min stemme lidt smule. Hvad var det, vi fik det i sidste afsnit? Jeg kan ikke helt huske, hvad. Jo, vi fik det af gravstenene. Når man ødelagde gravstenene, så fik man noget, der både er keratin og keratin. Det er en smule mærkeligt. Jeg forstår det ikke. Men... det er både keratin og keratin. Den her jeg ikke har set før. Det er helt nyt. Helt nyt, mate. Ej, det er nok ikke. I har sikkert set 1000 gange. Så nu kan vi lave en DA. Og så har vi den. Og jeg lavede en afstemning i sidste afsnit for at høre, hvor vi skulle bo ind. Jeg havde egentlig tænkt mig, at vi skulle bo her. Men så er der været rundt med Serenina her, som jeg tror, vi holder fast i navnet Serenina, fordi det er mega fedt navn. Så kan vi lige flytte over. Så fandt vi jo et andet sted, der var... Hvor er der væk? Hvor er der en bjørn der? Hallo, bjørn. Hvad leveler du, homeboy? Nej. Det er 44. Men jeg kunne egentlig godt tænke mig et bjørn. Hvad er det, der? Den skal være slås med. Terrorbird. En hvid el. Hallo, gå væk bjørn. Jeg skal se hvad level elgen er. Level 12. Why? Hvorfor level 12? Terrorbirds. Der er alle mulige sejdyr her. Jeg tror... Hvor var jeg kom fra? Jeg var ved at forklare et eller andet om... Okay, kan vi hjælpe dem? Vi hjælper dig! Ja, vi hjælper dem ikke særlig meget. Au! Hold op med det. Okay, så går de bare mok på bjørnen. De er sindssygt, de terrorbirds. Okay, vi bliver lige her. Se hvad der sker. Kom så, bjørn, tag dem. Ej, bjørn, det kan du ikke gøre, kan du? Jeg vil gerne hjælpe dig, men jeg tror bare, jeg kommer til. Det kan du måske godt. Du er sindssygt, bjørn. Så er det kun den hvide el, der dør derovre nu. Den er allerede død.
Goddammit, 68 terabyte. Okay, bjørnen er rimelig cool. Vi er nødt til at have en bjørn. Skal vi prøve at se, om vi kan tæmme den? Ja, planen er jo, jeg havde lavet den her afstemning for at vise jer, eller for at I kunne være med til at bestemme, hvor den nye base skulle være. Og I stemte overvældende for base 2. Der var mange, der synes det også skulle være base 1, men langt de fleste af jer synes det skulle være base nummer 2. Og ved I hvad? Jeg kan godt forstå det. Da jeg så base nummer 2 stedet derovre, så tænkte jeg også, hold kæft, det ser godt ud, mans. Nu ser vi, at jeg kan finde det igen. Men det betyder jo, at vi skal derover med bæveren, altså med frøken Fortand, og vi skal derover med alle vores andre dyr. Og det bliver sådan lidt et stort projekt, fordi det er en lidt farlig tur derover, må nok skulle jeg hilse at sige. Til gengæld er det ikke lige ud til en sump, og jeg hader sump. I ved, jeg hader sump. Alle hader sump. Og det slipper vi en lille smule for. Så det synes jeg er meget fedt. Er der også vandfald? Nej. Hvorfor troede jeg, der var et vandfald der? Det er lige en, der ville være et vandfald. Men det er ikke her. Det er nede for enden af det her. De her Diplodocus, hvad du hedder egentlig? Diplodocus. De her Diplodocus, ikke også? De dør altså bare for et godt ord. Alle vil bare spise dem. Prøv at se, den er også ved at blive spist. Den eneste, der vil spise, det er den der. Det sker der. Det er altså meget mærkeligt. Alle vil bare dræbe Diplodocuserne. Jeg kan godt forstå det, men det er så alligevel ikke. Men der er meget kød i sådan en. Det betyder, at jeg har en masse mad derovre. Var det ikke lige her? Jo, det er lige her. Prøv at se, nu kommer vi det til. Herover. Det er så godt der. Der er Carno. Hvad laver du, homeboy? Level 8. Hvad skal ske for det? Skod Carno. Okay, lige præcis her. Og det er et godt tegn, der er de her galimimusser, fordi det betyder, at der ikke er nogen farlige dyr. Lige nærheden i hvert fald. Det der er til gengæld dårligt tegn, for den der tiltrækker altid. Du tiltrækker, hvad der er dræberdyr her nærheden. Men prøv at se der sted. Ah, der var en Carno. Selvfølgelig var der en Carno. Hvad laver du? Level 16. Ved du hvad, der er jeg ikke super bange for. Faktisk lige gøre det af med dig her, sådan den er. Hvis du prøver at dræbe myg. Så dum. Boop. Der er også en god måde at få lavet for. Boop. Du kan ikke nå mig. Du er for langsom. Au, den nåede mig. Au, den nåede mig igen. Boop. Ses, Carno. Sådan, jeg må spise dig engang. Dejligt Carno-kød. Okay, så fik vi også mad. Men lige præcis her. Så vi har den her træstup hernede, træstam hernede. Og den synes jeg i sig selv er mega sej. Hvad kan du? Jeg ved ikke om... Okay, den er ret... Jeg synes den er ret... Wow! Okay, det er ikke den mest... nej! Okay, ikke den bedste velkomst, vi kunne have fået hernede. Men det er her, vi skal komme til at bo, fordi afstemningen var overvældende. Og jeg tror, vi tager det her træ. Eller også tager vi det her træ. Jeg ved det ikke endnu. Det her træ er også meget fedt. Jeg tror, vi kommer til, uanset hvad, at skulle have et par træer. Fordi de planlægger at lave, så man kan lave sådan nogle broer imellem. Men jeg ved ikke helt, hvor tæt på vi er på den del. Tror jeg, vi kan få den der... Vil vi få den her? Lad os prøve at sætte. Der er nogle raptor dernede. Der er nogle dumme raptor. Jeg vil gerne have dem. Altså, vi tager lige de her raptor. Dø, raptor! Dø, raptor! Dø! Lad mig spise dig! Hvordan? Der er 12 raptor nede. Var der ikke en til? Men den var måske bange for mig. Jeg skræmte den væk! Var det, vi gjorde? Jeg tror, det er det, vi gjorde. Den er derovre. Den er derovre, hygge sig nu. Okay, så er det vores tur til. Time to shine, man! For den her mega sindssyge ting, vi får nu. Boop! Metal trapdoor! Så har jeg lige taget den. Okay, det var ikke så imponerende. Men jeg tror, vi gør det nu. Jeg tager frøken Fortand med herover, og så sætter vi vores første platform, og så er vi mega klar til at komme i gang med vores base, og jeg glæder mig mega meget. Så tænk lidt, at vi ses lige om lidt. Og vi er tilbage igen, dudes. Endelig frem. Det har taget en krig, det her, og det er altså også ved at blive mørkt nu. Og der er spawnet nogle terabirds over. Vi har haft en lang og farlig rejse, frøken Fortand, mig og så Nina her. Men det lykkes. Nu tænker jeg, at vi lige hjælper... Jeg gør den af, men vi skal gøre det af med nogle af de her farlige dyr her. Så vi lige kan være her i bare nogenlunde sikkerhed. Hvad laver du? Level 12. Du er færdig. Vi ses! Boop! Boop! Du hopper bare med, frøken Fortand, når du føler, du er klar. Au! Sådan. Frøken Fortand er altså ikke nogen dårlig kamphest, men den er ikke særlig god til at få liv igen. Så prøv lidt at undgå at bruge den i kamp. Ses! Bring Fortand. Så er det herovre, det sker. Skal ikke sige, du løber 120 eller sådan noget sjovt? Nej. Det er også lige meget. Vi har ikke tjent os tempen alligevel. There we go, der var kun level 20. Der var 100 level fra at være til 120. Boop.
her, ja. Er der flere? Der er sådan nogen der. Okay, vi gjorde det. Vi gjorde det. Kom lige herover. Kom lige herover, Basmand. Vi skal lige samle trådene igen. Det var hårdt der. Kom her. Ja, kom her. Kom så. Kom så, fring foretand. Herop. Herop tænker jeg nemlig godt. Har I set, der er sådan nogle ruiner derovre også? Kom, Bia. Hader dem. Hvem kan lide kombier? Jeg havde et kombier lige siden Jurassic Park 2. Bup. Og hvor er combatmusikken henne? Det er helt mærkeligt med combatmusik. Der er en til. Ses, kombi. Sådan der. Fring foretand, er du her eller? Fring foretand, er du hernede et eller andet mærkeligt sted? Hvad laver du? Hallo? Det her også sker. Okay, vi er nødt til at sætte en lille smule gamma på nu, fordi det er allerede ved at blive mørkt. Så sætter vi gamma 3 på. Gamma 3, synes du er fint. Solen er ved at gå ned. Kom herop, fring foretand. Vi skal være herop nemlig, fordi den her lille klippe her, den giver sådan et naturligt vantage point. Den giver sådan et naturligt sted, der er nemt at forsvare, fordi vi er nødt til at bygge en eller anden form for mur, så vi kan have nogle dyr i nogenlunde sikkerhed, tænker jeg, her nede ved jorden. For vi kan ikke få alle dyrene, vi kan kun få flyvedyrene derop. I hvert fald til at starte med. Er der noget, der dræber mig? Nej, okay. Sådan der. Hvad lever du? 60. Ikke noget ved tæmme. There we go. Så vi kan, hvis vi bygger noget inden for her, så for eksempel hvis jeg tænker vi tager det her træ, så kan jeg nøjes med at bygge en mur sådan i en halvcirkelmur. Det burde være nok så. Så nu gør vi det. Det er faktisk et rigtig godt sted der. Vi sætter dig her ned. Jeg har ikke prøvet at bygge mine før. Jeg er spændt på hvor stor den er og hvordan den fungerer. Kan vi den snapper sådan i tapper. Okay. Hvordan her? Det her kan du. Kan du højere op? Fordi jeg tænkte, den skal være så højt op mod trækronen som muligt, så I kan se her. Den snapper der. Snapper. Den snapper der. Okay, det bliver godt der. Nu skal vi lige... Hvad var det nu for træ? Det her træ. Og så højt op som muligt her, ikke? Jo. Jeg tror, det der er så højt op som muligt, ikke? Jeg tror, jeg flyver lidt opad. Det må det simpelthen være. Vi gjorde det. Vi har bygget vores første træplatform. Land lige en gang. Gamma 4. Og så stor den er. Kan jeg gå her uden at falde? Den er mega stor. Den er jeg glad for, den er. Det ser måske en lille smule mærkeligt ud, det her ikke går ind i træet. Det forestiller mig lidt, hvad meningen. Det her, det er mega fedt. Vi skal have et par stykker af det med. Men for at forestille dig, hvor fedt det kunne blive, så har vi en her. Og så har vi en derovre. Og så en bro imellem. Og vi skal også have en dernede. Og ligesom der er noget, der slås her. Ikke bare. Det er mega cool der. Det synes jeg er mega fedt. Vi skal have sådan en Ewok village, hvor Ewokerne, de kan bo, og så skal vi have en hel masse små aber eller sådan noget. Jeg ved det ikke nu. Jeg glæder mig helt vildt meget. Men nu, vi er nødt til at kunne komme derop på en anden måde end bare flyve. Prøv at se, der er alle mulige nedenunder den også. Kan man bruge de der ting til noget? Det tror jeg ikke, du kan, okay, kan du? Det ligner bare pynt. Sådan nogle vægte der. Den der, jeg tror ikke, man kan bruge den her til noget som helst. Kan man ikke? Det kunne være så mega fedt, hvis der var et eller andet hejsesystem. Det gad jeg godt. Så kunne man putte din kaste dernede, og så kunne man hejse... Jeg ved det ikke. Men vi er nødt til at kunne komme op på en anden måde, end ved at flyve. Så jeg tænker, jeg har nemlig... nu kommer den derovre. Jeg har nemlig lært mig den her rope ladder, og vi skal bruge... vi skal bruge meget thatch. Wood, thatch og fiber. Hvor meget har du af det? Har noget thatch? Det... Fiber... Okay, lad os prøve at se, hvor mange vi kan lave. 2, det kommer nok ikke til at være nok, skal I se. Du har også fået noget level. Jeg tror bare, vi putter vægt på dig. Og vi har... Du har også... Tank har også fået level. Tank! Tank slog en... Han fik sidste hit ind på en Carno. Level 68 Carno. Så forestiller mig, du har fået en level eller to af det. Der er jo ikke, jo. Level. Du er så sindssygt. Giv mig dem der. Og så dropper vi lige alt andet. Jeg tror lidt, når du sidder på skulderen af mig, så tæller det her som vægt på mig. Det er en lille smule dumt måske. Der er i øvrigt en fejl endnu. Prøv at se her. Min vægt er 220, og den var altså op på 500. Så siger der er et eller andet galt. Så ved du det. Bum. Det er jo ikke jo. Lad os få den her ned. Jeg tror, vi kommer til at skulle bruge flere rope ladders. Lad os lige se en gang her. Lad os se. Hvor vil vi gerne op og ned henne? Tænker jeg her. Her. Snapper den overhovedet? Den snapper overhovedet ikke. Jeg har lidt på fornemmelsen, at der ikke er noget, der snapper på den her. Og det er sådan en lille smule ærgerligt, fordi vi kommer til at skulle bygge op. Men det er en lille smule svært, når der ikke er noget, der snapper noget.
Jeg tror måske, vi kan lave et eller andet med nogle... sådan nogle foundations, den her vej. Jeg ved det ikke. Nu bliver det nat. Jeg tænker lige at overveje at gøre alt muligt, og så når det bliver dag igen, og vi kan se noget, så tænker jeg, at vi ses der. Skal vi gøre det? Det er en deal! Og vi er tilbage igen, dudes. Klokken den er 6:30 om morgenen. Det betyder, at solen så småt er ved at stå op over arken, men vi skal nok helt hen til klokken 10 eller sådan noget, før der begynder at komme bare nogenlunde lys herinde i skoven, så vi ikke behøver at gamme på. Men jeg er super glad for, at vi endte med at tage base location nummer 2. Der er mega cool her. Der er super fedt, og så har vi adgang. Vi har adgang til søen dernede. Vi skal have vores raft til at holde dernede. Vi kan, jeg ved ikke, om vi kan få store vanddino herinde. Det er lidt i tvivl om. Det tror jeg muligvis ikke, vi kan. Oh, tank. Tank, what the crap, man. Hvad du laver? Hvorfor står du sådan? Sådan der. Kom her. Men jeg har selvfølgelig brugt natten på at farme de ressourcer, og jeg har prøvet at danne mig sådan et overblik over, hvordan bunden egentlig ser ud her. Vi kan se her, hen hvor den her Diplodocus Diplo står, der har vi faktisk helt herover til, har vi klippet væk. Vi skal have lavet en lille smule her, så dyrene ikke kan komme op her. Ellers så er det sådan set bare at lukke af her. Det kommer ikke til at blive nogen kæmpe proces i hvert fald. Og den der Diplo er jævnt irriterende. Den vil hele tiden lege. Hvis jeg går herover, kommer du så med herover? Den vil hele tiden lege. Og jeg vil ikke lege, fordi når den leger, ikke også, går den altså fuldstændig amok. Den ved ikke, hvor stor den selv er. Og den kan ikke styre sin egen vægt. Eller sin, den kan ikke styre sin egen muskler. Hvad laver du egentlig nu? Er du på vej over til mig, eller? Du ser meget målrettet ud over mig, men du går en lille smule langsomt. Det synes jeg måske er lidt mærkeligt. Og der er mange bjørn her. Jeg overvejer lidt, om vi skulle tæmme en bjørn. Der var nemlig 48 bjørn, vi kunne gå efter. Bare for at have lidt mere base defense lige her. For lige nu har vi altså kun, nu har vi kun vores bæver. Og for ingen foretand. Og det er også, den er super fin. Men det er ikke nok. Nu er der for eksempel bjørn lige dernede. Hvad leveler du, Humbe? Ups. Er du den level 48, jeg så før? Du er den level 20, jeg så før. Nej, ved du, jeg tror ikke, vi tæmmer den. Ikke den, ikke level 20. Det er nok lige for lavt nok, men en bjørn behøver ikke være særlig høj level for at være sindssyg. For at være meget brugbar i hvert fald. Så vi har nogle ressourcer her. Vi har nogle gateways, vi har lidt af hvert her. Vi har de her wooden fence foundations. Så ved du hvad, kan jeg have alle dem? Det kan jeg formentlig ikke. Jeg skal lige prøve at komme af med noget af det her, jeg ikke lige umiddelbart skal have på mig i hvert fald. Det er. Og kan jeg have dem? No, men jeg kan have halvdelen, kan jeg ikke? Det tror jeg godt, jeg kan. Men har vi halvdelen? Kan vi lige have? Hvorfor er det, jeg slår rum på den her? Okay, så hvis vi starter med at lukke af her, hvis den her Diplo er bare nogenlunde chillet ud nu, fordi den er så jævnt irriterende. Er den her? Hvor er den? Den kan altså godt lige pludselig lave ballade. Okay, den er dernede. Så her, jeg tror, der kan ikke komme noget op her, men vi er nødt til herfra og sådan et eller andet sted. Måske skulle vi bare tage hele den her. Og så hen til det her træ her, for de her træer kan ikke fældes, og det synes jeg er meget fedt. Det kan jeg faktisk godt lide. Det kan jeg rigtig godt lide at spille. Det er det godt? Det tror jeg... Hov, undskyld. Det tror jeg udmærket. Det er. Så tror jeg det nok sådan den her. Fordi så er vi helt herover. Der kan ikke komme noget som helst op her. Jeg tror endda også den her er overkill. Jeg tror kun vi behøver at bygge på de her. Okay, Fence Foundations er sat der. Så langt så godt. Nu kan jeg vise jer, hvordan jeg har tænkt mig at bygge muren. Godt nok kun lige med wood lige nu, for der er ikke rigtig noget sten her nede. Faktisk overhovedet ikke. Vi skal helt ned på stranden, og det er lidt et problem. Hvis vi gerne ender ud med, at gerne vil have sten, og vi skal nok have lidt sten på et eller andet tidspunkt i hvert fald. Jeg skal lige glemme mig. Kan jeg synes ikke bare det? Så tager dem der. Der. Men jeg tænker at lave nogenlunde samme murdesign, eller faktisk lige nu rimelig meget samme murdesign, som i sæson 3 på The Center Island. Fordi det synes jeg var et rigtig godt murdesign. Fordi det største problem med at bygge mur i Ark Survival Evolved er... Hallo? Hej Diplo. At det er svært. Der er en øjeblik. Jeg bliver totalt forvirret af alle de dyr hele tiden. Level 92 Megalosaurus. Godt tænk mig en Megalosaurus, men vi kan ikke rigtig bruge den til så meget endnu. Men vi skal have en på et eller andet tidspunkt. Nu lader vi den lige være. Nu gør vi lige der. Så det design, det design vi havde. Skal vi søge her? Det er. Jeg ved ikke helt, den snapper nemlig rigtig godt her. Der. Det design vi havde i sæson 3, synes jeg var rigtig, rigtig fint. Jeg ved ikke. Jeg kunne godt tænke mig, den gik ind i træet der. Kan vi gøre et eller andet, så den går ind i træet? Så der ikke er sådan et hul. Det ville være en lille smule ærgerligt. En lille smule ærgerligt, hvis der skulle være et dumt hul der. Så giv mig lige... ikke så mange. 10. Kan jeg bære det?
Ikke rigtigt. Okay, så tag... hvorfor skal de også veje så meget, mand? Ja, tag halvdelen. Tag halvdelen og giv mig dem der. Sådan der. Det er fordi, serveren er i stykker. Jeg skal bruge mere vægt, cirk. Hvorfor har jeg ikke mere vægt? Hvad er der sket? Kom, Keen. Skal bruge mere vægt. Jeg er blevet en slapsvans. Ja, måske altid en slapsvans. Men nu er jeg endnu mere en slapsvans. Hvor er det hernede? Okay, hvis vi kan sætte den her, kunne det være fedt. Obstructed. Får nok ikke lov til at sætte den der. Gør vi sgu nok ikke, gør vi? Okay, jeg tror, jeg gør det nu, at nu river jeg lige det her ned og prøver at sætte det hele igen, og så ser vi på det. Og vi er tilbage igen nu, og første del af muren er faktisk færdig nu, mans. Og det, jeg fik den til at gå ind i træet, super, super fedt. Vi kan ikke bygge den længere herover. Jeg tror også, det er fint. Jeg tvivler på, at der er kommet... Nu kan vi lige gå ned. Der kan ikke komme noget som helst op her. Vi er good. Vi har slet ikke set, der var sådan en lille hulrum her. Kommer du herover, eller? Der er sådan en lille hulrum her. Hvad kunne vi bruge det til? Udover at søge lag for regnen. Hey, man får lag for regnen. Det vidste jeg ikke. Eller hvad? Det stopper... Jo, så stopper det med at regne, når man går hen. Og man får home bonus. Det er smart, det vidste jeg ikke. Men vi lærer nye ting. Jeg tror lidt, det var der. Men vi lærer nye ting hele tiden, mens. Men nu har vi fået bygget den. Første del af muren er oppe. Super fedt. Nu skal vi lige have fået Dennis et lille overblik over, hvor vi skal have sat resten af vores stings. Der er også en, der fløj op der. Så vi lægger lige... vi har ikke så mange ting. Vi lægger lige dem her. Det her lægger vi der. Bum. Og så tror jeg lige, jeg skal have denne her ned. Fordi jeg føler mig ikke helt tryg her stadigvæk. Så jeg kunne godt tænke mig, at indgangen var nogenlunde... Vi skal ikke bruge sådan sindssygt meget plads her, tænker jeg. Så jeg tror egentlig, at vi gør det. Vi lukker af her. Altså lige præcis her. På samme måde som... Ja. Måske lidt mere voldsomt mur her. Og så skal vi gå fra det her træ. Til det her træ. Til... Hallo? Til vores træ her. Det her træ. Nej, fra det her træ. Skal vi gå til det her træ. Okay, okay, jeg støber det nu. Okay, we got this, mans. Så vi starter med at lægge vores foundation. Vi har bunker foundations. Vi burde have nok, tror jeg. Vi har 36. Kan jeg overhovedet have det? Jeg overhovedet ikke have det. Det er jo ikke godt. Sådan der. Vi starter med at sætte... Lad os bare sætte den her først. Der er to af de der mega sjove fugle. Totalt ubrugelige, men de er mega sjove. Level. De er et kærester. Ja, nu blev de bange. Se, så flyver de direkte op i træet. Altså ret sejt. Så sidder de der. Jeg vidste ikke, de bare sad der. Det er ret sejt. De er rimelig cool. Jeg er stadigvæk super glad for at bo i den her skov. Hvorfor har vi ikke boet i sådan en skov ned før? Okay, så vi skal ramme træet her. Vi er nødt til, jeg tror vi starter fra træet her måske. Okay, lad os sige der. Og vi er nødt til, inden vi bygger videre, at sikre os, at vi rent faktisk kan bygge walls op der. Så mange har vi? Vi har nogle walls der. Jeg skal egentlig bare bruge to. Thank you. Jeg tror, til at starte med, så kommer vi til at bygge det hele i træ. Lasse the Penguin. Hey man, velkommen til. Vi kommer til at bygge det hele. Okay, der sked jeg lige fedt. Det hele træ. Wall of Obstructed. Men der kan vi ikke bygge den. Det er en lille smule ærgerligt. Når vi så godt kunne bygge den på den anden. Hvorfor kunne vi ikke det? Okay, det kan også være, at det bare er sådan der. Hvorfor kan vi ikke bygge den der? Det synes jeg er en lille smule mærkeligt. Det er jo meget lidt af den, der går ind i træet. Spil, jeg vil gerne bygge den der. Hallo? Okay, vi gør det, vi fjerner den her. Men jeg skal godt prøve at gøre det rigtigt fra starten af. Vi fjerner den her. Og så lad os prøve at sætte den her i stedet for. Det er. Kan vi ikke lave en? For mange ting at sige. Kom her. Prøv en fortand. Thank you. Jeg kan stadig ikke få lov til at bygge den der. Det er en lille smule ærgerligt. Hvad hvis vi bygger en sloped? Nu kan jeg sikkert ikke lave en sloped. Kan jeg lave en sloped thingy? Det er... Jeg kan aldrig huske, hvad det er for en, vi skal bruge. Jeg tror, det er sådan en, vi skal bruge. Sloped wood wall, right. Lad os prøve. Man er fiber! Det er der i hvert fald lige her. Right. Jeg tror, det var en right, vi skulle bruge. Nu håber vi, det var en right, vi skulle bruge. Fordi hvis vi kan bygge den, så må det være fint. Det var ikke en right, vi skulle bruge, men det er også lige meget. Vi kunne alligevel ikke bygge den. Hvorfor kan vi ikke det? Okay, det er bare som der. Det er bare sådan der. Så må det være. Så må det bare være sådan der. Det må bare være sådan der. Okay. Snap. Det er. Snap. Det er. Jeg kan ikke se noget spil. Snap. Det er. Snap.
Det er Snapchat. Det er. Og muligvis en tjekke op her på en. Ved du hvad, det der, det tror jeg godt. Muligvis. Hvis du kan det. Det kan du ikke rigtigt. Der er Bjørn med dig. Okay, jeg tror måske det her kommer til at være fint. Okay, så har vi sat dem. Så skal vi have ramt herfra. Og er det det her træ her? Jeg tror det er det her træ her. Er det ikke? Det er ikke det træ der. Overhovedet det træ. Jeg tænkte nok det ikke var det. Det er det her træ. Så det her træ skal, ved du, nu rydder vi lige lidt her. Så vi kan se, jeg prøver at få sat de sidste der. Og så ser vi hvad vi kan finde ud af. Og så ses vi lige om lidt. Det gør vi. Og vi er tilbage igen, og det lykkedes mig at få sat alle de her wooden fence foundation nu. Jeg kan ikke bygge to op her, og det undrer mig en lille smule, for herover der kunne jeg altså sagtens, og der er meget af den her, der stikker ind i træet. Så jeg tror måske, at de her træer har en eller anden hitbox, som måske ikke helt stemmer overens med, hvordan træet ser ud. Og så skal jeg lige vise en ting, jeg fandt herover, som jeg lidt... jeg har faktisk ikke kigget på, hvor lavet den var. Hvor blev den af? Der, prøv at se den der. Den sidder helt fast. Den der... Hallo. Den sidder max fast. Hvad laver du, homeboy? Level 16 female para thingy Paraceratherium. Level 16. Jeg tror altså den sidder helt fast. Det kan være vi tager mig den næste afsnit, hvis det er der. Jeg synes det er sjovt, den bare står der og sidder helt fast. Hjælp. Men så hvis vi tager den, så ved jeg ikke engang om vi kan få den ud. Godt spørgsmål, Kompkin. Godt spørgsmål. Men vi har, jeg ved ikke om vi har nok, men vi har i hvert fald de ting. Så jeg synes vi skal sætte vores den her til at starte med. Hvor vi sætter vores den her til at starte med, og den skulle gerne, ja, den snapper til de her. Og jeg ved ikke, om der er noget sådan rigtig godt sted at sætte den, som I kan se. Så vi... Okay, her ser faktisk ud til at være det absolut bedste sted, vi kan sætte den. Der. Vi sætter den der, mand. Det der, det tror jeg helt seriøst er det absolut bedste sted, vi kan sætte den. Fordi det er det eneste sted, jeg lige kunne finde, hvor den rent faktisk går ned i jorden begge steder. Ellers så kommer den sådan til at svæve op, og det er sådan lidt åndssvagt. Så der er vi gjorde det. Vi har fået bygget noget af vores mur. Noget af vores mur er bygget, og det er sindssygt. Åh, jeg glæder mig. Lad os se, vi har en god bid her. Jeg er lidt hæmmet med vægt lige nu. Faktisk en del hæmmet med vægt. Så lad os se, hvor langt vi kan nå her. Det er... okay, det er alt for meget. Alt for meget. Hallo. Sådan der. Okay, lad os... det må være det. Sådan der. Så gør vi sådan her. Vender du rigtigt? Du vender rigtigt, men det var faktisk forkert. Det var ikke det, vi skulle. Fordi hvis man sætter pilleren først, så den snapper dernede. Hvis man sætter den først, så kan man sætte den. Hvis man sætter pilleren, hvis man prøver at sætte pilleren bagefter, så kan det ikke lade sig gøre. Så er du nødt til at sætte den sådan der. Sådan der. Og det er ikke fordi, jeg bruger super mange ressourcer på det, men det er stadigvæk med at holde tungen sådan en lille smule i munden. Lige i munden. Det er det, det hedder. Det er det, det hedder, når man siger ting om gen. Du er sindssygt dårlig til at sige ting om gen. Det ved du godt, ikke? Så du skal være... Hvor blev min mur af? Eller hvor? Hallo? Hvor blev min ting af? Spil? Hvad laver du? Hvor blev min den der af? Hvor blev min gateway af? Okay. Er det bare mig? Er det super mærkeligt? Den er væk! Hvad skal der ske for det? Har jeg fjernet? Har jeg fjernet min kæmpe brænder eller sådan noget? Nej, jeg har dig. Det er mærkeligt. Okay, men det... Det må jeg da give mig, dudes. Det er da super mærkeligt. Okay, ikke noget. Rulle nu. Vi laver den bare igen, men stadigvæk. Goddammit. Og vi er tilbage igen, og det lykkedes mig at farme nok ressourcer til at lave en ny gateway. Jeg har stadig ikke fattet, hvordan den forsvandt. Jeg tænker, at jeg må se optagelsen tilbage, når jeg er færdig med at optage her, fordi det giver ingen mening, at den bare pist væk. Ja, har jeg synes, reddet ned på en eller anden måde? Jeg forstår det ikke. Hvor blev du af? Okay, men nu er den op igen. Så langt, så godt. Kan vi lave... vi skal have nogle flere walls, mates. Lad os se, hvor mange kan vi lave. Wall. Boop. Lave 15. Jeg tror faktisk ikke, vi skal bruge så mange. Fordi muren er stort set færdig nu. I hvert fald første skridt. Jeg tænker, at vi på sigt sådan skal have lavet... de nederste... vi skal have lavet mur højere på sigt. I hvert fald en højere. Og så skal vi have lavet alle de nederste til stone. De to nederste, faktisk dem der er der nu. Dem skal vi have stattet med stone på et eller andet tidspunkt. Lad os se, kan vi snart bevæge os, det kunne være fedt. Sådan der. Ja. Jeg har ingen idé om, hvor min wall blev af før. Eller hvor min gateway blev af før. Jeg gik ud her. Løb lidt rundt, kiggede på tingene. Bjørn dernede. Er det stadig dig, der er level 20?
Stater level 20, der vil vi gerne. Og så, så forsvandt den. Jeg forstår det ikke, men nu er den i hvert fald tilbage igen. Det sidste, vi mangler nu. Se, som jeg rigtig godt kunne tænke mig. Vi kunne godt bruge en lille smule lys herinde, kunne vi ikke? Torches. Vi mangler flint, stone og wood. Og vi har noget af det, prøv at se her. Så vi har flint, stone og... Da-na-na-na-na. Woodski wood. Bum. Hvor mange kan vi lave? Torch. Så mange skal vi have? Vi kan have 18. Okay, det var lige en del. Lad os lave 18. Det er et godt tal. 18 er sådan et dejligt tal. Jeg elsker tallet 18. Bup. Og lægger lige... Dem her også. Ja, dem der nede. Sådan der. Okay, så kan vi få... Hov. Stopper vi med at lave dem. Kommer til at smide noget over på dig her. Giv mig lige den der tilbage. Torch. Det er... Jeg vil lave 17. 17 er også et godt tal. Åh ja. Lad os få sat noget udenpå her, så man kan se... Her, pumpkins base, der lyser op på lang afstand. Det må være målet, ikke? Der, sådan, det giver allerede nu lidt lys. Der. Og ja, så er vi ligesom i gang, mans. Lidt af en. Der. Optimalt set, så lavede vi dem, der kunne sidde på væggen, men de kræver metal, så vi jo skal. Det har vi altså ikke noget lige nu. Ikke lige her i hvert fald. Så tanken er, at vi skal flytte alle dyrene over. Når vi flytter alle dyrene over, så kan vi sådan for alvor gå i gang med at bygge basen. Jeg glæder mig super meget til at lave et interessant design på vores... Et super fedt design på vores tree platform thingy. Det er jeg en lille smule spændt på. Jeg har... kan vi sætte det der? Sæt det op. Det er super. Fjerner lige dig igen her. Demolish. Jeg sidder og kigger på nogle videoer af folk, der har bygget på de her. Og... det kunne man ikke. Og man kan altså lave nogle ret sjove ting, ser det ud til. Jeg glæder mig i hvert fald super meget til at få bygget op. Men jeg er lidt irriteret over, at man ikke kan, at tingene ikke snapper til. Næ, jeg tror, vi er der for i dag. Jeg tror, det her var afsnittet for i dag. Var der noget, der ville slå mig ihjel der? Nej, det var der ikke. Anyway, vi fik bygget vores mur, vi fik bygget vores platform, vi har flyttet vores dyr over, i hvert fald nogle af dem, de dyr, vi bruger lige nu. Det har været en god dag, dudes. Uanset hvad, så har det altså været en god dag, mans. Jeg håber, I får en helt fantastisk weekend. Der kommer mere ark på kanalen, og så kommer der endnu mere farming simulator, og jeg glæder mig super meget, og jeg er super glad for, at I gider at se mine videoer. Sådan der. There we go. Tusind tak fordi I så med, dudes. Hvis I gerne vil se endnu mere ark inden for de island server, så giv som altid vis mig det. Smid et like og en kommentar lige nedenunder. Tak fordi I så med. Jeg håber helt meget, vi ses. Det er lidt mærkeligt der. Sådan der. I næste afsnit.